velkommen til Kulturmagasinet her på Sydfyn TV. Som det var tilfældet i sidste uge, så vil vi også i denne her udsendelse beskæftige os med Øhavsmuseet i Faaborg. Og jeg har stadigvæk i studiet, der har jeg Peter Thor Andersen, som er museumsdirektør ved Øhavsmuseet i studiet. Velkommen tilbage. Tak. Og hvornår startede du egentlig med at komme til Faaborg? Det er tilbage 1. november 2006, så det er jo snart et par dage siden. Og så har jeg jo undervejs, så har jeg jo i 5 år fra 10 til 15 drevet både museum i Faaborg og på Langeland. Og så siden 15 har jeg så drevet Øhavsmuseet i Faaborg, som du jo introducerer mig med. Og med rivende udvikling, ikke mindst i de små 10 år, fra vi kom til at hedde Øhavsmuseet i Faaborg, fordi der kom der en masse udviklingsmidler, og vi kulminerede forløbet med, at vi i 21 åbnede et helt nyt museum nede på havnen i Faaborg i del af det gamle slagteri. Og publikumstilstrømningen, den er jo forøget meget. Det er simpelthen været et eventyr. Vi åbnede jo noget, vi jo godt vidste bare var første etape, eller om du vil en prøve, fordi det er jo en gammel industrihal. Og alligevel så har vi de sidste 2 år ligget på 50.000 gæster. Ja. Hvad er sådan jeres årene version eller vision? Ja, men det er, at sådan meget ambitiøst siger vi, at vi vil gerne skabe museet lige. Og det betyder, at vi vil gerne lave nogle helt anderledes udstillingsoplevelser. Men det med vilje, at der ikke står udstilling uden lige, der står museet lige, for vi vil også gerne arbejde med, hvordan vi forsker, og hvordan vi samler ting ind for vores område, for vores egen tid. Altså, og hvordan vi er relevante, kunne du sige, i bred forstand for Faaborg og for Midtfyn og bredere i samfundet. Så museet lige, det er, ved vi godt, det kan lyde lidt ambitiøst, men det er fordi, vi kan godt lige prøve at stoppe op og sige, kunne man lave det her på en lidt anden måde. Så udstillingen ved jer er meget, meget vigtig. Mm. Men I skal også ud og forske, I skal ud og grave. Ja. Og hvad er det, I forsker i? Jamen, vi forsker jo i hvordan, altså, vi har jo det overordnede tema, som vi nogle gange kalder ydre og indre landskaber. Altså, hvordan at, kunne du sige, det fysiske omgivelser, både landskabet bogstaveligt talt, men måske også de fysiske rammer, hvordan påvirker det menneskets kultur og sind, altså de indre landskaber. Så inden for den meget, meget brede hat, så har vi blandt andet forsket i i oldtiden og i middelalderen ved Brahe Trolleborg, hvor vi har gravet en ødekirke og har gang i en masse spændende projekter, blandt andet jo også fordi vi jo er et gravende museum, så vi jo også samtidig får noget forærende, kan du sige. Når vi alligevel skal grave, så finder vi noget spændende, og så kan vi lave forskning ud af det. Og I er også ude og sådan i et samarbejde med andre kommuner? Ja, vi har tilbage for over 10 år siden, så lavede vi sammen med Svendborg, det der hedder Arkæologi Sydfyn, og hvor der i dag er Langelandsmuseum og os og Svendborg og det der hedder Østfyns Museum, som er oppe ved Nyborg Kerteminde. Og vi har tilsammen 6 kommuner af de 10 på Fyn og Øer. Og så det er et ret stort samarbejde og spændende og dejligt berigende samarbejde. Men det, der bliver fundet i nærmiljøet i jorden, det er faktisk noget, I har lige nøjagtigt nu en miniudstilling. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Det kan jeg. Altså, det er sådan, at vi jo, det museum, som jeg kom til 2006, det havde jo ikke nogen arkæologi. Så det har vi jo fået undervejs. Det har vi faktisk 10-årsjubilæum med i år i 24. Og det, der sker, når man bliver, altså kommer tæt på som museum, det er, at så sker der noget med omgivelserne, og blandt andet kommer der nogle detektorfolk, som det hedder. Altså dem, der går med metaldetektor, og som er nogle meget, meget dygtige folk, vi har i både nede ved Faaborg og også i Hellegårds Kommune. Og der dog der jo lige pludselig et lansespids op fra bronzealderen, som vi, der var godt nok lidt konkurrence, fordi det var jo også samtidig med, at der var fundet en spændende lille runekniv i Odense, men det var måske også lidt smukt, at Fyn kunne levere 2 pragtfund. Og lansespidsen, den har vi haft mulighed for at udstille sammen med nogle andre helt aktuelle fund, noget der hedder fibler, som er de her slags sikkerhedsnål, man i vikingetiden og jernalderen havde til at holde sin tøj sammen. Man havde jo knapper og andre ting, som er sådan personlige ejendele, så vi kommer tæt på de der mennesker, som var der før os.
Så det vil sige, at I har nogen, der går ude og rundt omkring, og så siger de så nu, ja. har vi fundet noget. Det, og samtidig er det selvfølgelig sådan nogle mere, altså, hvad skal man sige, almindelige fund, hvis man kan bruge det udtryk om, alt det her unikt jo på en måde, ikke? Men samtidig er det noget helt vildt. Landtidsspids, vi har også på et tidspunkt en vikingeskat med sølvmønter. Altså, det er så spændende, hvad der dukker op. Og det er super godt, det kommer op, fordi at det kan jo ikke holde til at være i pløjeladet, så går det jo til, og så mister vi jo den viden for evigt. Så det er en udstilling, jeg har lige nøjagtigt med ting, ja. Der er fundet i lokalområdet. Ja. Ja. Og det kan vi jo godt lide, at vi også kan lave, kan man sige, aktuel historie. Ja. Og så er en anden udstilling, som har kørt nogen tid, det er Mærk dig selv. Kan, ja. kan du fortælle lidt om den? Jamen, den er jo sådan mere, den skal tage fat i det emne, som jeg beskrev som vores indsats, altså det her med ydre og indre landskab. For den hedder Mærk dig selv, og handler meget om, hvordan vi som moderne mennesker, for eksempel hvis man er turist i Forborg, i bakkerne osv., bliver påvirket af naturen, og hvordan man egentlig kan bruge det som et spejl til at forstå forfædrene. Mm. Fordi de blev også påvirket, og det var det, der gjorde, at de skabte gravhøje og for eksempel troede på ellepiger, som man kan møde i vores udstilling. Så det er en meget sanselig udstilling, og den handler rigtig meget om natur og menneske til alle tider. Og dermed også om vores områder, altså om øhavet og bakkerne. Og det er vel også et museum, I er kendt for, at folk de skal bruge sanserne, når de kommer inden for jeres dør. Ja. De kan kun, det eneste, de kan gøre forkert, det er at ikke ture og kasse ud i det. Man behøver ikke vide en masse ting, for det skal man nok lære på museet, men man skal have lyst til at lege med. Ja. Og så uden for huset, der har I samarbejdet med Baggårdsteateret og Forborg Museum omkring Svanninge Bakker. Ja, der var det sådan, at der er jo heldigvis mange, vi holder selv af, at vi synes, at vi er kreative, men vi har også en meget kreativ egnsteater i Baggårdsteateret, og der henvendte de sig til os blandt andet under corona, fordi der var en masse skuespillere, der jo ikke kunne lave teater, fordi det var forbudt. Så de blandt andet Pilo Asbæk lagde stemmer til, at man kan gå og høre på sådan en app, man har på sin telefon med høretelefoner. Så går man simpelthen ind gennem Forborg by og hører om fynske malere og hen fra Forborg Museum. Man hører om Ribber Fugt, som blev forelsket i H.C. Andersen, eller omvendt. og så ender man op i Svanninge Bakker, og det var jo en kæmpe hit under corona, at der faktisk stadigvæk, selvom det faktisk er noget, man betaler for, så er der nærmest dagligt jo folk, der bruger det. Så det er et rigtig spændende tilbud og et spændende samarbejde. Og det andet tilbud, vi har, det er Vandets Veje, mm-hmm. og det er vist noget for børn. Så ved. Det antyder titlen måske lidt, ja. Og det er ude på Kalekomølle, som jo er en gammel vandmølle, faktisk Danmarks ældste fungerende. Men der har vi jo lavet sådan, så man kan prøve noget selv, fordi det er jo også noget med at forstå med det der vand. Hvordan det har været en kraft til alle tider og hjulpet mennesker. Og det her sådan lidt finurlige, hvis man er barn, med at forstå, at det er den samme mængde vand, vi har på jorden hele tiden. Så det fortæller både noget naturhistorie og noget kulturhistorie. Og så er der noget, der hedder Mammut Trail. Ja, det er sådan op i Svanninge Bakker, der er jo lavet sådan nogle mountainbikespor. Og hvis man så er sådan mere som, hvad skal man sige, hobbyplan til køre, altså alle må gerne, men altså det er tænkt mest til, lad os sige, det er far og søn, eller hvad ved jeg, mor og datter, så kan de stoppe, og så kan de dreje på sådan en skive, og så, fordi der er ikke ret god dækning, så det kan ikke være på telefonen, så kan man dreje på sådan en skive, og så får du sådan en lyd, der kommer ud på dansk og engelsk, det kan du selv indstille. Og så hører du en historie om de første istidsjæger i Svanninge Bakker. Ja. Og Nøgner og Ellepigen, det er det ikke noget vandretur? Jo, det er sådan en 7 km lang vandretur, som er i det, der hedder Solderup Skov, men altså, hvis man var turist, ville man nok sige, at det også er Svanninge Bakker. Altså, det er sådan en mere skovrig del af bakkerne. Og der går man den der rute, og så møder man jo, altså Ellepigen og Nøgen, det er jo sådan nogle fantasifigurer, men det er jo noget, mennesker har troet på, i mange, mange århundreder, og vi prøver at give en fortælling om dem og hvad deres funktion var, sådan, så man har nogle små, sjove ting, man kan prøve, ikke mindst som børn, når man skal, hvis man føler, man er slidt med på en vandretur. Ja. Havets børn har I også at byde på. Ja. Hvad er det? Jamen, der børn, det henviser til, at vi er ude på øerne og havet, og det, man møder, det er lyd, og det er så faktisk på telefonen, at man hører nogle historier om nogen, der har levet engang på øerne, blandt andet Valdemar Sejer, der var på Lyø, hans søn Valdemar, som var med på jagt for 800 år siden. Men man møder også nogle helt moderne, altså nogle i dag ældre øboer, men der fortæller om deres barndom, hvordan det var at vokse op på Bjørnø og så videre. Og det er jo ret spændende, fordi alt er jo lidt anderledes på en ø. Og så er det også, at resten, det er jo også et tiltag som jeres. Ja.
Det er et museum, som jo er, altså, hvor det er jo følelsen af at gå ind i et arresthus, som det jo næsten kunne se ud nu, og en gammel retssal. Og derfor så har vi faktisk også celler, der er moderne, men også celler fra 2. verdenskrig og celler fra middelalderen. Og så kan man endelig nede i kælderen møde en, der har siddet i arresten, som er en konkret historie, hvor det, og den minder lidt om Mærk dig selv, for du må gerne aktivere nogle ting. Janus, som drengen hed, han kom til at brænde en gård af, og du følger hele sagen, og du er med til at dømme ham. Så kan du se, om du dømmer ham hårdere, end dommerne gjorde i 1906. Ja. Og der er også forbundet rundvisning og undervisning omkring arresten. Ja, og det kan vi også se, det er populært. Der er mange, der kommer, fordi det er lidt unikt, at man kan komme ind og se. Man kan faktisk følge hele tiden strafformen, altså man sidder i arrest og kommer på retten. Så det er, der er meget viden at hente, ikke mindst for børn. Og Karlekrog Mølle, det hører også under jer? Ja, altså det er jo en, som sagt er Karlekrog jo den ældste vandmølle i Danmark, der fungerer. Der er to skovhjul, som det hedder, altså hjulene på vandmøllen. Og de ældste dele er fra Christian IV's tid, de er 400 år gamle. Det kan man blandt andet se på bindingsværket. Så man har jo virkelig, og det er jo egentlig som en ny dagsorden, det er jo super bæredygtigt, fordi det hele er jo vandkraft, der er jo ingen energi forbundet. Vi er desværre nødt til at have en elektrisk pumpe, fordi der er for lidt vand. Det var derfor, at den holdt op med at fungere som almindelig vandmølle og blev museum. Men der kan du komme ud og virkelig fornemme, hvad mennesker fandt på i middelalderen frem med vandmøller. Og det er nok også lidt, fordi det er Nissebandens mølle i 1984. Ja. Så er det en meget kært udflugtsmål, og den kan man altid besøge. Det, om sommeren er den så også åben, fordi der har vi nogle dygtige frivillige, der har holdt den åben i flere år. Og det er meget populært. Nogle gange kan man komme med hestevogn fra Forborg Torv derud om sommeren. Det kan jeg anbefale. Hvis man går ind på jeres hjemmeside, så kan man også læse Forborg Byhistorisk Arkiv. Hvad er det for noget? Ja, altså vi har jo, muligvis er det faktisk Danmarks ældste lokalarkiv, byarkiv. Det er åbnet i 32, og det vil sige, at vi har gamle billeder fra 1860'erne, og vi har dokumenter fra dengang, der var store søfolk, der sejlede ud fra Forborg til Middelhavet og Vestindien. Så det er fyldt med meget historisk guf, kun om Forborg. Det er derfor, det hedder Forborg Byhistoriske Arkiv. Og så er det jo også lokalarkiv for mere ny, altså moderne tid, hvor vi har billeder og sådan noget dokumenter fra den lokale liv. Så der sker også meget ude omkring jeres Øhavsmuseum. Det er det, vi er en helt konglomerat af ting, ja. Ja. Og så står I over for en spændende fremtid, selvom I har udviklet jer kolossalt meget de sidste 10 års tid. Ja. I står over for en udvidelse af de kommende år. Ja. Kan du prøve at sige lidt om det? Ja. Nu må man jo, hvis man har lyst, kan man jo gå ind på vores hjemmeside og se billederne, men nu må man også med mine billeder, jeg prøver at male. Vi har en bygning, der er 800 kvadratmeter, vi åbnede i den der gamle industrihal, og så har vi et byggefelt vest for på 1300 kvadratmeter, og der har vi fået tegnet et superspændende projekt. Vi havde en helt åben konkurrence i 2023, og vinderprojektet har simpelthen så meget kærlighed til opgaven og byen, og det viser jo også, at nogle af dem, der har stået bag, de har kender byen rigtig godt, men det lader det nu være, men det har nok ikke skadet opgaven, løsningen. Så du skal forestille dig et hus, hvor du går fra den gamle industrihal, og så går du ind i det, der hedder lysningen, som er sådan et lys, altså meget sådan, hvor du kan kigge til alle verdensjorden, du kigger ud til Øhavet, du kigger over til den gamle resten af det gamle slatteri, du kigger ud i den gamle havn, du kigger op til byen, så kan du gå op, og så kan du på sådan en udsigtsplatform, kan du overhovedet også handicapvenligt, kan du komme op, og så kan du sådan set opleve Øhavet og bakkerne på egen hånd. Så kan man ikke få meget mere. Så man kan faktisk fornemme lige fra Svanninge Bakker og ned over byen og helt ud til øerne. Præcis. Ja. Fantastisk. Ja, så det er bare, nu skal vi simpelthen bare i gang med at have realiseret det, fordi det er jo hele pointen, at vi har penge til det, vi så kalder etape 2, og så prøver vi at undersøge, om vi kan altså skaffe, ja, ideelt set alt det, vi mangler, fordi vi har fået tegnet mere, end vi har råd til første omgang, men vi håber, at vi kunne komme tættere på slutmålet, fordi der er jo sådan noget kedeligt, om du vil, med lokalplan og sådan noget, man skal igennem, når man skal bygge, ikke? Og så kunne man jo lige så godt, og det er jo det, vi gør, prøve at bruge den tid til at se, om vi kan skaffe ekstra penge, fordi vi jo har et projekt, der er kommet så langt. Men det er jo en fantastisk god helhed. Der er tøllebygningen, der er slatterigården, der er havnebadet og selve Forborghavn, og så altså det bliver jo godt. Det er altså det er jo en del af en større indsats,
Og det er også derfor, tror jeg, at kommunen har syntes, at det var vigtigt at støtte os. Altså fordi vi også skal medvirke til at transformere Faaborg til en ny tid. Fordi det er jo en kedelig baggrund, når det er et stort slagteri, der lukker. Det er jo derfor, vi ligger, hvor vi ligger. Men så skal der jo starte et nyt kapitel. Og sådan er det jo med byer og med havne. De har jo altid udviklet sig. Altså, Faaborg by er jo en by, der er meget... Altså oppe i byen er det jo en gammel by, hvor du kan kende den flere hundrede år tilbage. Gaderne er helt tilbage fra middelalderen. Havnen, den har hele tiden ændret sig, og nu kommer den til det igen. Sætter du dig så flere og nye mål efter at I får de her tilbygninger? Jamen det er jo klart, at altså, tilbygningerne handler jo om at lave nogle gode rammer, både om nye udstillingsidéer og om aktiviteter. Vi er jo meget stolte af at lave et hus, som både er et museum, kan du sige, og så også en slags kulturhus. Altså vi er en del af byen. Hen over året er der nogle store begivenheder i byen. I 24 har DM-isvømning kommet til som noget nyt. Der er noget, der hedder Knitting by the Sea, hvor man strikker. Og hver eneste gang er vi en meget vigtig del af de ting, sådan så at by og museum og turister skal flette sammen. Og det er meget bevidst, og tilbygningen skal så gøre, at vi kan gøre det på en helt anden skala, end vi har kunnet hidtil. Og så er det svære spørgsmål. Hvornår kommer det første spadestik så? Ja, jamen det er jeg allerede blevet spurgt om, så jeg må jo svare selvfølgelig med alle de der forbehold og krydset og hvad ved jeg. Men jeg satser på, at vi har et første spadestik i 25, og så er vi, jeg kan invitere dig og andre på besøg i 26. Så må vi så se, om det bliver nytårsaftensdag eller hvad det bliver. Men det skulle gerne være sådan, at vi åbner 26. Og hvis I så kommer ud i ekstra bygninger, altså ja. Etape 2, ja. Ligger det meget langt ud, eller hvordan? Jamen, altså, vi håber jo meget, at det, altså man kunne sige, at vi har lidt momentum nu. Altså, vi jo, det var i 21, vi åbnede. Vi har lavet en arkitektkonkurrence i 23. Vi er klar i år i 24 til at projektere. Så vi håber lidt, at det momentum og det, at vi har vist, at vi kan kunne åbne noget i første etape, som blev meget populært, kan rejse de penge, så det der sidste etape ikke er noget, der bliver et 1000-års projekt. Nej. Altså, når du sådan ser tilbage på de år, hvor du har været museumsdirektør, har du regnet med, at det vil udvikle sig så kolossalt? Altså, det ville være fint, hvis jeg bare sagde ja, men nej, slet ikke. Altså, både meget ydmyg over det, og så tror jeg også, det handler om, at nogle gange skal du også lidt navigere i de muligheder, der er. Så det er også nogle muligheder, der er opstået, altså hen ad vejen. Hvis jeg kigger tilbage... Hvis jeg fandt min gamle ansøgning, da jeg ville til Faaborg, så er der sikkert ikke stået noget om det her, fordi jeg tror nogle gange, at gode idéer, som jeg jo egentlig håber, at folk synes, vi har fået med det, vi har gjort, det er ikke noget, en person finder på. Det er noget, der bliver til et pingpong mellem mine medarbejdere og mig, mellem borgmester og rådgiver. Altså det er gode idéer, de opstår i fællesskab, og på en eller anden måde tror jeg, vi har måske haft mod til at gribe nogle chancer, når de kom. Noget, der også ligger spændende, det er... Geoparken, det sydfynske øhav. Ja. Der skal ske noget her om forholdsvis kort tid, ja. Måske. Ja, altså det er jo nok ikke nogen hemmelighed, hvis man læser aviser på Sydfyn, at Geoparken, som jo har eksisteret nogle år, har jo den store ønske og har jo lagt billet ind på at få et UNESCO-stempel. Altså blive en del af UNESCO, er jo en del af FN, og står jo for det her kultur og undervisning, og man kan blive en UNESCO-geopark. Og det, jeg forstår, det er jo, jeg skal ikke tage igen for det er nogle dygtige folk, der sidder i sekretariatet, det er jo, at det ligger altså ret godt for, at Øhavet, Sydfyn og Øhavet, kan blive en UNESCO-geopark, og allerede i april i år. Så det vil jo blive helt fantastisk. Så skal vi da altså også få nogle champagneflasker frem på Øresmuseet. Hvad kommer det til at betyde for dit museum og hele det sydfynske område? Jeg tror, at det kommer til at betyde, at vi, det er jo en anerkendelse af hele vores område, og det er et brand, altså UNESCO, det er borger for kvalitet, og det kan vi jo helt klart bruge som museum. For området, der tror jeg, det vil betyde, at der er en fælles, altså det giver et stærkere fællesskab, så man føler et fællesskab på tværs af kommunerne, på tværs af de små øer, på tværs af museerne, og altså, jeg tror, det kan flytte os rigtig meget. Nu snakker vi jo om fremtiden jo, mm. og jeres tilbygninger. Og samtidig med, så har du så også udgivet en bog,
jeg tror, det var kort før jul, var det ikke sådan? Jo. Fremtidens museer. Ja. Hvorfor går du i gang med sådan en bog? Den fik jeg ideen til sammen med nogle konsulenter i København, som har den, altså det, de arbejder med, det er at rådgive os museer om, hvordan vi laver en bedre strategisk udvikling. Så de er jo sådan udefra og ind på museerne, og jeg er jo en erfaren museumsmand, selvom jeg jo ikke synes, jeg er sådan en gammel gård på den måde, men jeg har jo været med i nogle år. Så vi gik sammen og tænkte, jamen, mangler der ikke en bog, synes vi, der fortæller om hvad den der kæmpe forandring. Der er faktisk sket rigtig mange ting med museer i det her årtusind, og hvad er det, der sker lige om lidt? Vi er jo en brydningstid, tror jeg, lige nu. Og så gik så Augustinusfonden, som er en af vores meget store fonde, de gik ind og meget generøst støttede den i januar, tror jeg, 23, og så til jul, lige som julegave, fordi der var også museumsreform, der spørger. Der kunne vi sende den der ud til alle museer og politikere og fonde. Så motivationen var at lave en bog, som kunne inspirere til, hvordan man laver museer, som skal være to ting. De vil sikkert være meget forskellige også i fremtiden, men de skal gerne være relevante og robuste. Altså, og relevant, det betyder jo give mening. Altså, museer skal selvfølgelig være en sjov oplevelse, men de skal også gerne have noget eftertanke. Det skal være, vi er jo en del af mange dagsordner. Robust, det betyder, at vi skal heller ikke være så skrøbelige, sådan så at vi vælter lige så snart, der er et dårligt år med tilbagegang af besøgende eller noget. Og ingen af de to ting giver sig selv, fordi museer er også komplekse, og mange er presset af dyr vedligeholdelse af bygninger, hvad ved jeg. Relevant, jamen det er noget, vi meget gerne vil, men nogle gange, hvordan griber vi det an? Fordi nogle gange det er det jo ikke sikkert, hvis man ved meget om et eller andet fagligt emne, det gør jo ikke, at man nødvendigvis kan bringe det i spil, så det siger noget til et moderne menneske. Så de to ambitioner er det. Og så er tanken, at når man læser den bog, så skulle man gerne tænke, at man får et bedre sprog for, hvad det egentlig er, vi er i gang med som museer, og noget inspiration til at lægge en spændende vision for sit museum. Så det handler virkelig meget om også museets fremtid rundt omkring i Danmark? Ja, hvad er meningen med museer, kunne du sige. Ja. Og hvordan har de danske museer det generelt her 2024? Jamen, de danske museer er jo, tror jeg godt, at sige, altså over en bank, jo løftet i kvalitet. Der er også en tendens til, at der er nogen, der har det nemmere end andre. Altså, og det beskriver vi også i bogen. Så der er helt klart en forandring i gang. Og jeg tror, det er meget vigtigt, at man kender sin besøgelsestid. Det er ikke nok længere bare at sige, at jeg synes, det er spændende med jernalderen eller et eller andet. Altså, man er nødt til at kunne mange ting som et moderne museum. Så de er gode, men de er også præget af, at der er en stor spændvidde. Men generelt så har de danske museer jo udviklet sig kolossalt meget de sidste 20 år. Ja, og det er ikke mindst apropos Augustinusfonden, der støttede bogen, så er det jo de store fonde, der har en meget stor del af æren, fordi de har flot støttet museer. For det var vel sådan førhen, det kan jeg da huske, da jeg var ung eller barn, og vi gik på museum, så var det at kigge ned i glasmontre, og andet var det stort set ikke. Og det, der er mange, der siger ligesom dig, at det har været, altså, nu er du så sød ikke at sige det, men altså, de siger, det var da godt nok kedeligt. Altså, så museer skal jo helst virke ved, apropos vores sanser i vores udstilling, altså det skal jo tale jo til mere end hovedet, fordi ellers kan du jo bare læse en bog jo. Altså, så museer skal være lidt magiske, og nogle gange, nogle steder i gamle dage, der var de ikke så magiske. Men hvordan tror du så, udviklingen vil være de næste 20 år, fordi der har været fart på de sidste 20 år? Jeg tror, at vi vil se, at museerne vil konsolidere sig, altså de vil samle sig om nogle færre opgaver, de løser mere målrettet. Men de vil også blive meget forskellige. Nogle de vil satse meget på noget, gå ind og være, altså handle om noget, det kunne for eksempel være, hvordan vi mennesker, altså marginaliserede mennesker, som skal have en stemme, det gør blandt andet Forsvarsmuseet her i Svendborg, det gør de ikke. Andre de vil blive meget, meget stærke på turister. Vi er for eksempel stærke på familier, altså nogle er måske sådan til mere til det klassiske, fine kulturpublikum. Jeg tror, du vil se den der mangfoldighed, men man vil sådan rendyrke det lidt mere. Altså, vi er jo i en tid, det er også vores regering, der siger, at vi skal frisætte mere, og det tror jeg også vil komme til at ske med museerne.
så kan det godt være, at der bliver, at nogen vil lægge sig sammen. Vi er jo et museumsland, det kan vi vel godt sige. Ja, Danmark. Med stolthed, ja. Så det vil vi fortsat også være fremover, tror du? Ja, fordi jeg tror, at politisk vil man være meget bevidst om, at man ikke kun skal have store museer i de store byer. Så jeg tror, at man også vil lave nogle rammer, som sikrer, at der også er nogle gode museer i Forborg, Svendborg og på Langendag i Rød. Ja. Som sagt, du har skrevet den her Fremtidens Museer, som der udkom lige før jul. Men du har også lavet andre bøger, som vi talte om i sidste udsendelse, hvor du blandt andet har skrevet om lejre, hvor du tidligere har arbejdet. Du har skrevet om Svanninge Bjerges historie og om Forborg i 60'erne og 70'erne. Hvorfor skrive de bøger? Jamen for mig, der bliver sådan nogle bøger en proces, hvor jeg sådan stopper lidt op. Altså en dagligdag, når man er leder, det er jo meget hektisk. Der er hele tiden en mail eller en telefon eller en, der står. Og så det der med, at jeg kan godt lide at reflektere. Altså det, så det er en den der form med at kunne... Det er selvfølgelig nogle gange lidt vildt at lave et bogprojekt, men altså det er en måde, hvor man bearbejder og finder ud af, hvad man mener om noget. Og på den måde så... du må ikke spørge mig, hvad det næste bog skal handle om, for det ved jeg faktisk ikke. Det var jeg ikke klar til. men jeg elsker den proces, og det kunne da godt være, at det lige før jeg bliver inspireret af dit spørgsmål, og tænker, det skal jeg da have tænkt over, hvad det kunne være. Så du har slet ikke noget i tanke om den næste bog? Altså, jeg kunne godt være, at jeg ender med at tage trådet op med Fremtidsmuseet, så tage nogle af de emner, vi slår an. Blandt andet, hvordan museer kan spille en rolle for vores, kan man sige, hvordan vi finder mening i tilværelsen. For jeg oplever, at vi er også vores unge mennesker, jamen de prøver at finde deres vej i en tid, der er præget mange forventninger, og der er desværre mange, der mistrives og sådan noget. Så hvordan kan museer gå ind i det der? Det kunne være et emne, jeg godt kunne tænke mig at dykke ned i. Men det ville i så fald, så skulle jeg jo faktisk udfordre mig selv, fordi det er jo ikke noget, jeg har opskriften på, men jeg tror, det er et vigtigt emne for fremtiden. Men udover, når du skriver sådan de her fire bøger, som du har skrevet i til, og et hav af artikler, det er vel også med til at gøre din viden endnu større omkring området, og det er jo godt at have som museumsdirektør. Ja, det nu sidder min bestyrelsesformand her, ikke, men det er i hvert fald mener jeg kan argumentere for, at det beriger mit egentlige job, som jo er at være direktør. Altså det er jo egentlig sådan, det er jo sådan mit honningdepot, kalder man nogle gange sådan noget, nogle ting man har mulighed for, når man får mulighed for at skrive en bog om alle museer. Og der hvor det bliver relevant, det er jo, det giver mig en masse inspiration, som jeg tager med tilbage, når jeg snakker med min bestyrelse og mine medarbejdere. Og gennem det projekt har jeg jo, og kommer jeg til, det kan jeg se, jeg får mange henvendelser om at fortælle om bogens idéer. Det giver simpelthen netværk og inspiration, og det tror jeg er vigtigt, når man sidder i en lidt mindre by, og der er langt til de store steder. Ja. Jeg ved jo, du er en travl mand, men kan man ikke godt fornemme, eller er det ikke rigtigt fornemme, at jeg synes, at man fornemmer, at du er kommet på den rigtige hylde? Det må man sige. Jeg er ikke en af dem, der føler, at jeg har et surt job, hvor jeg glæder mig til, at det bliver fredag og weekend. Jeg elsker mit job og vil ikke bytte med noget. Det er jo næsten arbejde lige med hobby. Ja, det er tæt på, ja. I hvert fald på gode dage, ja. Ja. Her til sidst, sådan overordnet, hvordan ser du Øhavnsmuseets fremtid? Det er jo gået rigtig godt de senere år. Jamen, jeg ser det sådan, at vi jo står på tærsklen til et meget, meget spændende kapitel, nemlig det kapitel, hvor vi får nogle helt andre rammer og kan tage det næste store hop. Og samtidig så skal vi også tage det næste store mentale hop og blive et endnu mere vedkommende og nytænkende museum, så vi kan være museum lige, som vi siger i vores vision. Ja. Peter Thor Andersen, du skal have tusind tak, fordi du har medvirket i de sidste to kulturmagasiner, og held og lykke med Øhavnsmuseet i fremtiden. Tusind tak, og tak for invitationen. Og hermed slutter vi kulturmagasinet for denne gang. Jeg er klar med en anden kulturgæst igen i næste uge, her i Kulturmagasinet på Sydfyn TV. Vi siger tak herfra, kan I have det godt, og på gensyn.